Sam! Hej, velkommen, mit navn er Holst. I dag vil jeg gerne vlogge for jer, fordi at Loggan, han kommer nemlig herhen. Så vi skal optage nogle videoer, og så skal vi holde Sankt Hans aften. Jeg tænkte, at nu vil jeg vlogge. Jeg skal lige rydde lidt op her. Så har jeg været ude og købe noget helium til en video, som meget snart kommer på min kanal. Jeg tænker, at vi bare skal i gang. Så har jeg fået ryddet lidt op, og vi sidder lige og ordner en PlayStation her. Logge, han er simpelthen på vej, og jeg tror, han er noget omkring ved Sjælland nu, altså lige ved Bruen der. Som sagt, så skal vi altså holde Sankt Hans aften i aften. Vi skal grille, og jeg skal ud og ordne nogle kartofler og sådan lidt, lidt småting, sådan så der er lidt lækker kartoffelsalat. Så jeg tænker, at jeg lige vil gå ud og skrælle kartoflerne, og så vil jeg putte dem op i en stor gryde og begynde at koge dem af, fordi at det kunne godt være tiltrængt. Der er godt nok meget lys her, men jeg stiller jer lige her. Loggan, han kommer tættere til dig på. Nu har jeg fået sat kartoflerne over koge. Så nu vil jeg lige gå ned med nogle kartoffelskræller til vores høn, indtil at Loggan, han er fremme, og han er lige ved at være her. Hvad kæft, hvor er det godt vejr, mand. Det er næsten ikke til at være indendørs. Jeg vil bide mig selv i hælen på det der, det her. Det er Logge. Ja, han er også farlig. Hvor meget har I givet for sådan en der? 130 for de der fem der. Så, okay, men jeg regner ikke... du med, at de kommer til at koste 5.000 stykket en dag. Nej, det er ikke mine. Det er Moller og Anders. Igen. Samler Moller på dukker. Så er Mikkel har været her hele tiden. Min søster er kommet, og Lokke er kommet. Ja, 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 ja. Og vi skal optage lige om lidt. Er vi i gang med at gøre klar til, at vi skal optage video? Så skulle lige have en stol. Mikkel, kan du komme med helium? Nej. Begge to. Mathias, har du en lille pik? Hvorfor? Fordi du har et stort kamera i forhold til mig. Og jeg har en stor pik. Det kan man så sådan hoppe lidt frem og tilbage, fordi mit vlogging-kamera er jo ikke så stort. Fuck, så har du en stor diller. Jeg har lille diller, men kæmpe boller. Altså det. Det er lille pik, men kæmpe store til sådan ja. Det er godt nok billigt. Det er billigt. Skal jeg lige levelere, eller hvad? God idé. Er det en? Skal vi ikke bare optage det hele sådan her? Det kan du bedre. Lige ned i træskoene. Træsko! Hvor er det i træsko? Prøv nu. Ej, jeg er mere på sådan noget red tuben der. Det finder vi ud af. Indtil min næste video. Og selvfølgelig tjek Holst ud. Og jeg tror nok, vi skal lave et eller andet Holst lige nu. Ja, så det er faktisk et collab. Men det har sikkert allerede været ude, når den kommer. Lige hurtigt. Det er faktisk vores første collab. Nogensinde. Nej. Jo, nej. Er det ikke det? Har du ikke været med et afslag af den her lort? Nej, aldrig. Det er det første, vi laver nogensinde. Det er det første collab med lollæreren. Mark Big Hand plejer at sidde her. Så derop. Det er derop. Hvad mener man? Jeg klør hernede. Så er vi lige optaget til Lokkes kanal. Jeg synes, det er meget mørkt. Meget mørkt. Jeg er meget mørk. Så er vi lige optaget til Lokkes kanal, og nu har jeg lige sat mit op, så vi kan optage til min kanal. Tid, men jeg gad bare ikke lige rigtigt at filme. Hold sammen her, vi skal filme herinde i skyen. Kan vi lige sidde over i solen? Det er alt for godt vejr til at sidde ude i solen, så... Faktisk godt lige sidde på sådan en stol her, så kan man gøre sådan her. Ui! Så er vi lige blevet færdige med at optage den anden video med helium, og den kommer snart ud på kanalen. Lokke, hvordan har du det lige nu? Svimmel. Det har jeg da fandme også. Så. Og husk, hvis I ser nogle balloner. Hvis I har fundet nogle balloner. Hvor lang tid kan balloner være balloner? Det ved jeg ikke. Kan man fylde dem op med helium? Altså, de mister jo kraften langsomt vel. Men hvor lang tid kan en ballon, hvis man puster dem op, så ligge med luft i? Det ved jeg ikke. Det kan folk måske svare på nede i kommentarfeltet. Nede i bonbon, ballonland. Så er det blevet tid til, at vi skal have noget at spise. Så det bliver lækkert. Vi skal have noget grillmad. Det er lækkert! Nu har vi lige spist, og vi har sendt Lokke afsted, fordi at han skulle altså lige ud og køre en tur. Så er vi i gang med at finde ting frem til at gøre klar med bål. Mikkel, han har fået noget Monster. Ikke sponsoreret. Ikke sponsoreret. Det har vi smagt, skulle vi godt tænke os. Og det er det her lille bål, der skal brændes af hjemme hos os. Hvad siger du? Kan du ikke lige gå herhen og stå i vejen for myggene? Hey. Jo. Så kraftede vi lavet en heks. What the fuck? Stig og Katrine. Velkommen. Åh, Katrine. Det vil du også bare have sidste år.
Så er aftenen ved at være slut. Vi sidder lige og snakker lidt, og så skal vi også i seng. Men hvis I kunne lide videoen, så giv den et like. Og hvis I ikke følger mig på Instagram, så hedder Holst2012. Tjek den ud. Og hvis du gerne vil se mere af det her, så abonner på min kanal. Husk at trykke på klokken, så du får at vide, hvornår jeg lægger nye videoer op, og hvornår jeg livestreamer. Og så husk, du kan blive medlem her på kanalen. Det koster 29 kr. Om måneden. Og så er der ikke så meget andet at sige. Mit navn er Holst, og vi ses!